Velkommen tilbage til endnu en video. Den her video, det er faktisk ikke rigtig noget med Fuerteventura at gøre, selvom vi er hernede. Men det er simpelthen fordi, at vi har modtaget billederne fra vores Pure Power Photoshoot. Og jeg tænkte, at I skal da ikke gå glip af dem. Så tænker bare, at vi ruller alle billederne fra dagen. Der er omkring 70 billeder af Christine og jeg, og der var også nogle andre, der var derude. Katrine var der, og så var der nogle andre steder, der var nogen, der blev filmet inde på Østerbro Stadion og sådan noget, men der var vi altså ikke. Vi var ude på Tau-legepladsen, eller hvad fanden det var, den hed, ude i Nordhavn. Så her kommer altså billederne fra Pure Powers photoshoot. Altså de billeder, der var, der var også nogle andre, men det var lidt besværligt at downloade dem, vil jeg sige. Men det var en super sjov mulighed, vi fik af Pure Power at tage de her billeder, og vi fik jo også selv noget content, vi kunne lægge ind på vores sociale medier. Vi fik ikke noget for det, så det var ren og skær for sjov, og de havde jo en professionel fotograf, Frederik Sunke, der, som tog billederne, som teknisk set var gratis, den betalte vi jo ikke. Det var Pure Power, der gav det. Så vi fik også nogle private billeder, og det er altid sjovt at stå foran et kamera. Det gør jeg jo også nu. Så det var en oplevelse. Det er i hvert fald ikke sidste gang, jeg har stået model sammen med Christine. Så vi glæder os til næste gang, og er i hvert fald super klar på det. Ja, så det var en kort lille video med billeder fra Pure Powers photoshoot, så tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi i morgen faktisk til en Fuerteventura-vlog. Hej.